Der er desværre ikke noget i Havnsø og heller ikke i området, så du får en paranormal historie. Min eksmand og jeg plejede at gå meget på jagt efter antikviteter. Vi nød begge to at gå rundt og se på alle varerne i de forskellige antikvitetsforretninger og indkøbscentre. Vi besluttede os for at kigge dem igennem, som var tættest på vores hjem. Det er faktisk sådan, at her hvor jeg bor, der kan man omdanne sine boliger til en butik. Og lige i det her område var der altså 3-4 boliger, som var blevet omdannet til en antikvitetsforretning. Disse boliger blev bygget i 1920'erne eller 1930'erne. Et af dem, vi gik igennem, var lidt i den spanske stil, både ovenpå og nedenunder, og vi hyggede os bare. Altså, vi kiggede bare, vi skulle faktisk ikke købe noget. Da vi nærmede os det andet hjem, stoppede jeg udenfor på græsplænen. Jeg kunne nemlig tydeligt se en mand i slutningen af 40'erne eller begyndelsen af 50'erne, der sad i en lænestol ved siden af en seng i et vindue ovenpå. Han var omkring 150 kilo, gråt hår og skaldet. Her sad han i et par bukser og en ærmeløs t-shirt. Det så ud, som om han talte til mig, og mens han gjorde det, trak han bæltet ud af bukseren, foldede det i to og så på mig. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvordan jeg så det her, om det var et åndeligt møde. Jeg var jo udenfor hjemmet på græsplænen, og jeg kunne se rummet, som var det foran mig. Jeg kunne også se en kvinde bag ved ham. Hun rædselsslagen. Hun krybede tilbage, iført en blomstret kjole. Hun rystede på hovedet af mig, som for at sige, kom ikke ind. Han så lige ud på mig og sagde, hvis du kommer ind i mit hus, så vil jeg slå dig til blods. Bliv ude. Og her stod jeg så og rakte ud efter min mands arm og sagde til ham, at jeg ville ikke derind. Jeg fortalte ham, hvorfor. Og selvfølgelig opfyldte han mit ønske i ikke at gå derind. Der har været en gang før, hvor jeg havde nægtet at komme ind i sådan et hjem, som var blevet til en antik butik. Min mand spurgte nu, hvad det var, jeg havde set, og fortalte ham, at det var en fuld og tjusket mand deroppe, der stank af whisky, og som sagde, at han ville skade mig. Så forstod han bedre. Vi tog derfor videre til det næste hus. Men det mærkelige var altså, at damen fra det sidste hus stadigvæk fulgte efter os. Jeg havde en følelse af, at jeg var nødt til at spørge hende, om hun havde brug for min hjælp til at komme væk fra ham. Jeg kunne se, at hun havde sorte øjne og blå mærker overalt på hendes arme og ben. Jeg kunne mærke hendes fysiske smerte. Pludselig kunne jeg mærke, at han havde dræbt hende. Igennem hendes brune øjne, som viste frygt og rædsel, kunne jeg se, at hun sagde ja. Jeg sagde til hende, at hun var velkommen til at følge efter os til vores hjem og lade ham blive i deres. Til det svarede hun ja, og hun fulgte efter. Inden vi nåede helt hjem, havde jeg hjulpet hende ind i lyset. Min mand spurgte, om jeg kunne føle hende længere. Og nej, det kunne jeg ikke, men jeg kunne føle glæde og taknemmelighed. Og ja, jeg er stadigvæk et medium i dag.